Det transparente display aktiveres, når motoren startes. Og det trækkes tilbage, når motoren slukkes. Enheden til det transparente display viser et farvebillede i høj opløsning i førerens synsfelt. Så uden at tage øjnene fra vejen, kan du se kørsels- og navigationsoplysninger fra instrumentpanelet og multifunktionsskærmen. Det er ergonomisk enkelt og intuitivt og bruger kun symboler og piktogrammer. Højden på oplysningerne på displayet kan justeres fra multifunktionsskærmen.